Hej, hvis du vil lave en handlingslinje, så kan du downloade den gratis app RWT Timeline. Når du har downloadet appen, så skriver du dit navn heroppe, og du vælger et image hernede. Der kan du enten vælge en af de avatarer, der er, eller du kan sætte dit eget billede ind. Når du har gjort det, så trykker du på Confirm. En tidslinje kan deles op på forskellige måder. Du kan prøve at trykke på dato, på tid og på begivenheder og se forskellige måder, det er gjort på. Du skriver titlen på din handlingslinje hernede og trykker på start her. Så kommer din handlingslinje frem, og du skriver på den ved at tappe et sted på linjen. Så kommer der en boks frem, hvor du kan skrive overskriften heroppe. Der er jeg skrevet Idyl. Og så kan du lave en kort besked. Jeg har skrevet Martin konfirmerer, som kommer til at stå inde på selve handlingslinjen. Jeg har valgt at tage et billede her af en kirke, og det gør I ved at trykke hernede på Choose Image. Og når I er færdige, så trykker I på fluebenet. Hvis du bliver i tvivl om noget, så kan du trykke heroppe på spørgsmålstegnet. Så kommer der en hjælpeside frem. Jeg glemte lige at sige, at det her rum herovre, der behøver du ikke at skrive noget, for det kommer ikke med på din handlingslinje på iPad'en. Det er kun, hvis du skriver det ud. Så er det første billede kommet på din handlingslinje, og du kan tilføje mange flere ved at tappe på linjen. Når du er færdig, så husk at gemme heroppe, save, og så kan du arbejde videre i det næste gang ved at trykke på åben, hvis du vil. Og når det er endelig færdigt og ikke skal arbejdes mere med, så trykker du på finish. Jeg håber, du kan bruge det. God fornøjelse.